it's all. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Olivia Krog. Jeg vil bare gerne have noget vand. Well, you're not getting any. Du har singers. Så i dag, der står planen sikkert på Græs, fordi live. Måske. Jeg skal have noget nejligt, jeg ved ikke om du vil med. Jeg ved, hun skal have lavet sådan, don't show my ugly ass hands. Jeg skal lige lave en transition. Hej. Hallo. Vi kan ikke en sommerfugle, så vi har rigtig meget for at glæde. Gå i spænet. Ja. Lad den her blive lidt mindre cringe. Jeg ved det godt. Hvad kalder vi den? Yes! Ja! Det er en lille shot vodka. Uff, det smager ikke ud. Oscar, du får ikke nogen. Jeg skal ikke. Du er sådan helt normalt. Smid noget fejl. Jeg har flit med dag. This is gonna warm up my bum. Skål. My way or the highway. The pool way. Det er virkelig lidt. Okay, vil du skøle med mig? Fuck, sådan noget grimt hår. Jeg prøver at finde noget, jeg skal sige. Jeg er ikke så god til at vlogge. Oscar, what's going through your mind? Not that much. I'm just gonna send it. Hvad skal jeg? Take one. Det var så nummer to. Thank. Er du meget svedig, min ven? What's up, ladies? Vi har lige filmet nogle Instagram-billeder af vores... Vi har filmet nogle Instagram... Vi har ikke filmet, vi har taget nogle Instagram-billeder. Og så har vi filmet... Hvorfor ser jeg så fucking lav ud? Seriøst. I swear, I'm not that lav. And Olivia is not that tall. You're a pretty girl. Næsten som at være i vandet, ikke? Jo. Det er en dårlig vlog, det her. Wow. Hvad laver vi, Alma? Ja. Yeah.
Vi er i verdens koldeste pool. Vi er gået i poolen for at tage et Instabillede. Og det er meget koldt. Du er fed, Graham. Kan vi det, der var den lille pool? Jeg kan ikke holde det. Thanks a lot. Nu venter vi på foodie. Og Alma, hun venter på en sandwich. Stop. Er du ikke længe en idiot? Er det også med en idiot? No, no, no. Excited. I'm going now. Getting my nails done. Nej, jeg skal køre nu. Du skal ned, Alma. Jeg ved ikke, for jeg virkelig ved dårligt, hvis man er vand. Bare hop. Så er Alma nede. Avril, du er en savage. Du er en savage. Vælger, hvor du der. Skal du ikke i? Jo, Oscar. Vi hopper i sammen. Hvis det bliver mere med dig, så bliver det meget fucking sagt til de voksne. I'm getting some things. Så nu er jeg done. Jeg har været i bad, og jeg har sat mit hår op. Og valgt et outfit. Så det her, det er outfitet. Det er bare den her gule bluse. Og de her bukser fra Levi's, og den er fra, den er fra Shein. Jeg kan linke videoen op i en af de her hjørner. Og bukserne er fra Urban Outfitters Levi's. Nu er vi på restauranten. Det var virkelig, ja. Så har han ringet til en hånd, og jeg har været for at lave negle, og de er fucking gamle. Forvandlet bare, der skulle lige ud og sige. Det er jeg. Men det er okay. Jeg får den rettet i morgen. Det ligner bror for Harry Potter. Der er meget mad, hva'? Vi har bestilt for meget mad. Ja, det har vi. Så nu er vi inde i en kinesisk butik, der hedder Miniso. Vi har fået byttet det, vi skulle bytte, så nu skal vi hjem. Men der kører vi hjem af. Det her er vores sidste butik, vi er i. Sorry. Ja. Så som de professionelle YouTubere, vi var, så har vi glemt at afslutte vores vlog. Så den bliver afsluttet inden for lufthavnen af. Oscar sidder her. Han er sur i dag, så... Og klokken den er 6 om morgenen, så jeg kan egentlig ikke lige huske, hvornår jeg sidst filmede til den vlog. Jeg kan ikke huske, om det var i går eller i forgårs, men det er også lige meget. Vi skal flyve klokken 8:55, og ja, det er afslutningen på vloggen. Men ja, det har da været rigtig hyggeligt, og
have jer med, eller jeg ved ikke, om det bliver god, men altså, det ser vi. Subscribe og like. Bye.